Danmarks sjoveste farvefest løber af stablen i 2022 på flere særligt udvalgte steder. Et af stederne er ved Slotsøbadet i Kolding, hvor starten snart går. Ruten er på 5 km, og her er de 5 farvestationer fordelt ud. Arrangørerne har opfordret til, at deltagerne er iført hvidt tøj, således at de kan blive farvet godt til, når der bliver åbnet for farveposerne. Sådan der! Jo, i dag har vi et kæmpe farveløb, som hedder Colorfun, og Colorfun er jo et løb, motionsløb på 5 km, hvor at det bare handler om at komme igennem i godt humør og ingen tid og noget som helst, og så for hver kilometer, man kommer igennem, der bliver der kastet farve på dem, og det samme sker hen, når de går i starten og alle sådan ting. Så det er jo bare en kæmpe farvefest og glade mennesker. Og det gælder om at have nogle hvide t-shirts på i dag, har jeg hørt. Ja, jeg vil sige, at hvide t-shirt er jo bedst, fordi at, så ser man jo farverne bedst på, når det i hvert fald kommer igennem skumkanonen, så sidder farverne bare bedre på derude, og der er jo 5 forskellige farver. Og så er der også nogle skumkanoner, som du snakker om. Hvad er det for nogle? Ja, i år har vi taget et lille hop opad og har fået skumkanoner på, og det vil sige, at når løberne starter ud, og der bliver countdown ned, så tænder vi skumkanonen ved starten, og så løber de igennem skummet. Så bliver det lidt fugtigt på tøjet, og så sidder farverne fast på derude. Nu gør det samme som vores kære instruktør her. På pladsen var der opvarmning til løbet fra dansere hos Birgit Husteds Dans og Jazz Ballet. Og det var de festlige udklædte deltagere også med på, og det gik fint med at synkronisere med danserne på scenen. Mens de får varme lidt mere op, skal vi høre Kenneth om selve ruten på turen. Jamen, rute er jo super skønt igennem byen og ned langs vandet og alle de ting, og så vi kommer stort set hele, ikke helt Kolding, men vi kommer godt rundt i, hvor der er masser af mennesker ned i Koldingbyen. Hvor mange deltager med i dag? Lige omkring 450 stykker. Er der nogle præmier på højkant? Nej, ikke præmier. Det er jo bare det gode humør. Det er jo nok præmien i sig selv. Jeg kan se, der er masser af glade folk herude i dag, og så kører vi jo nogle konkurrencer her bagefter, når de kommer, og der bliver skumparty. Så det er jo ligesom at være tilbage i Ibiza igen. Og så rejser vi os. Kom så! Og der er også noget god musik til deltagerne. Det er der i hvert fald her på scenen, bliver der i hvert fald, og der kommer Husted Dans og underholder dem om lidt med varme op. Og så for hvert kilometer derude, der er soundbox derude med musik, så der er, jamen, der er det hele til det her løb her. 3, 2, 1. Op med farve! Sådan der! Det var arrangør Kenneth, der satte lidt ord på dagens begivenhed, hvor løberne gjorde sig klar til at komme ud på ruten. Det var festligt at se på, med både farver og skum, som gjorde det til et noget anderledes løb. Første hold blev sendt afsted, og inden længe var endnu et klar til at komme ud og sætte kulør på byen. Det ser ganske festligt ud, når deltagerne løber igennem den her skum, og masser af farver har de på sig på deres start herovre fra plænen ved Slotsøbadet i Kolding. De er på vej ud rundt omkring Slotsøen og videre ud i Kolding Midtby. Og med de ord slutter vi også af for vores reportage her fra Kolding.